Hej allesammen, velkommen til bloggen. I dag har jeg lidt forskellige ting til jer. Det første her, det er, at jeg har tænkt mig at lave en chilisauce. Der er rigtig, rigtig mange af jer, der har efterspurgt, om jeg godt kunne tænke mig at lave min egen chilisauce. Så jeg har faktisk lige været op at handle, så købt lidt forskellige ting til det. Og så har jeg en unboxing i morgen, der tager jeg til Island. Og i den forbindelse, der har jeg brug for et lille outfit. Ja, en ny jakke og lidt forskelligt. Så jeg har fundet noget sindssygt lækkert fra North Face. Det unboxer jeg lige om lidt. Ellers så bliver det bare en almindelig vlog, hvor jeg snakker lidt om den her Island-tur, som jeg skal på i morgen. Men lad os komme i gang med vloggen. Jeg har simpelthen fået en stor taske med en masse tøj fra North Face. Ja, den her video den er sponsoreret af Kvint, som jeg har et kæmpe udvalg af tøj fra North Face. Sammen med Patagonia, så er North Face helt klart en af mine yndlings-outdoor-mærker. Så jeg er super, super glad for at have fået det her. Jeg får virkelig brug for det nu her, og jeg skal til Island. Det første her, jeg har fået, jamen, det er en stor taske. Og ja, den er vandafvisende, og så er den lavet i sådan noget rigtig slidstærkt materiale. Det, der er fedt ved den her taske, det er, at den både fungerer som sådan en taske, man kan holde med håndtag her, men ellers så kan man også bare tage den og bruge de her straps, som er her. Og så fungerer den lidt ligesom en rygsæk her. Den får også i forskellige farver, men jeg synes lige, den her gul-orange her, den var rigtig fed. Men lad os se, hvad der er i tasken her. Jeg skal også lige huske at sige, at Kvint, de har faktisk deres egen YouTube-kanal, så hvis man er interesseret i sådan noget streetwear, mode og ja, drengerøvs tøj, så synes jeg helt klart, at I skal gå ind og tjekke deres YouTube-kanal ud. Der er et link til den YouTube-kanal nede i beskrivelsen. Men lad os se, hvad der er i tasken her. Det første her, jeg har fået, jamen, det er en helt klassisk North Face-jakke. Vind- og vandafvisende, og det er sådan en sommerjakke, som man kan bruge her i sommeren. Helt basic North Face-jakke i det her klassiske design, som jeg synes, de er så gode til. Det havde jeg simpelthen brug for, så den er bare super glad for. Så er der en lækker t-shirt her, også fra North Face. Sådan en lækker en der. Og en army-grøn North Face t-shirt også. Den faldt jeg også for, og synes mig vildt fed, specielt med det her rygmærke bagpå, hvor der står Never Stop Exploring, og ja, det passer meget godt til den tur, jeg skal på. Så er der et par lækre joggingbukser her i sådan noget slim fit, også med North Face mærke på her. Helt klassisk model, og virkelig, virkelig rart til sådan, ja, nu når jeg skal ud og gå så meget og sådan noget, så vil helst ikke noget, der sidder sådan for stramt og sådan noget. Og en klassisk North Face kasket, og som I kan se, så sidder der faktisk sådan en lille elastik indeni, så den sidder rigtig behageligt, og man kan sådan justere den bagpå der. Og så har jeg fået sådan en lille bæltetaske med her, som man kan have over skulderen, eller hvad man nu lige har lyst til. Og den kommer jeg til at bruge til nogle af mine objektiver. Jeg skal ud nogle forskellige steder, hvor jeg kommer til at vandre lidt og sådan noget. Der er det meget rart, hvis jeg ikke gider have en stor taske med. Jamen så kan jeg faktisk have det meste i den her. Både med ja, objektiver og ja, hvad ellers lige måtte stå og mangle og sådan noget. Så super, super lækker. Det var simpelthen lige, hvad jeg har fået af tøj fra North Face. Hvis I skulle være interesseret i noget af det her tøj her, så har jeg langt linket ned i beskrivelsen. Og som sagt, så har Kvint et rigtig, rigtig stort udvalg af tøj fra North Face. Så er jeg snart færdig med at pakke de sidste ting her til Island, og det er simpelthen så lækkert, der bliver så meget plads i den her van, og jeg er ikke afhængig af, at det hele skal ned i en rejsekuffert. Normalt så propper jeg det ned i min store rejsekuffert, men nu har jeg min metalkasse her, som jeg altid bruger til alt mit gear. Det kan jeg bare have det i den, så det er super lækkert. Og jeg har også sådan en kasse her til min stabilizer, den er der også plads til. Så ja, det er bare lækkert, at der er så meget plads. Jeg skal også lige huske at sige tak, fordi så mange følger med på min kanal i øjeblikket. Jeg har virkelig gode visninger. Jeg tror, jeg har nogle af de bedste visninger, jeg nogensinde har på kanalen. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I tager så godt imod mine videoer i øjeblikket. Det betyder virkelig alt, når man lægger så meget arbejde i ens YouTube-kanal, som jeg gør. Og det er også bare en opfordring, hvis I ikke har trykket på den her lille klokke ved siden af abonnentknappen, så håber jeg, at I vil gøre det, fordi så er I sikre på at altid få en besked, når jeg har lagt en ny video op. En anden ting, jeg skal have med, det er mit skateboard. Det bliver der også masser af plads til i vandet. Det kan jeg normalt ikke have med, når jeg skal flyve. Men det kan jeg altså den her gang, så ja, det bliver rigtig fedt at køre rundt på Island. Om mandagen, der kommer jeg faktisk til Færøerne, der ligger båden til. Og ja, den kommer ind klokken 6 om morgenen, og så har jeg til klokken 12 om eftermiddagen. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at tage en tur igen på mit board her. Sidste gang på Færøerne, der lå jeg så køre rundt inde i Thorshavn. Thorshavn, det er bare en rigtig lille, hyggelig, charmerende by, så den glæder mig rigtig meget til at se igen. Nå venner, det er blevet tid til at prøve den her chilisauce, og ja, til det der skal vi bruge ca. 100 gram chili, og der kan man jo vælge den slags chili, som man nu har lyst til. I dag der laver jeg sådan en ret mild udgave, som alle kan være med på, og så skal jeg nok prøve en af de andre gange at prøve at lave en lidt mere stærk. Men den her, det er bare almindelig røde chili, der er selvfølgelig også nogle gule og grønne, men ja, den man bare kan købe i supermarkedet. Så skal vi bruge noget hvidløg, lidt løg, noget æbleeddike, en olie, og så skal vi bruge noget atamon, det er noget konserveringsmiddel. Udover det, så er der 5 tomater,
og så ellers bare lidt salt og peber. Det er simpelthen det. Og jeg starter lige med at proppe det hele op i en gryde her. Det skal bare lige koge i cirka 10 minutters tid, så det lige bliver blødgjort lidt. Det er simpelthen første gang, jeg prøver at lave sådan en chilisauce her, så jeg er lidt spændt på resultatet. Jeg prøver også lidt vand i, cirka 2 dl, bare lige så det kan stå og simre lidt. Og lige blive lidt blødgjort, sådan, så det er nemmere at tage sin stavblender, som sagt, og så få det blendet. Men ellers bare alle ingredienserne i her, både hvidløg, løg, tomater og chili. Yes, så har det stået og kogt cirka en kvarter eller sådan noget, så nu skal det bare ned i en skål her. Sådan der, det er simpelthen lige for at blende det, og når vi skal ned i flaske bagefter. Så sådan en her, så er det lidt nemmere at hælde ned i, fordi der er sådan en, ja, en trakt i. Så, men nu skal det bare blendes, og så skal vi have noget atamon i. Og så smager jeg ellers lige til med salt og eddike. Og nu skal vi bruge sådan noget atamon, så det bedre holder sig. Og der tager man bare lige sådan en halv teskefuld fuld. Det skal ikke særlig meget, sådan der. Bare ned i, bum. Det samme det gør jeg med flasken her, der prøver jeg også, ja, nogenlunde det samme. Ikke særlig meget, bare lige en lille smule. Og lige ryster flasken i gang. Og det er simpelthen sådan noget, der dræber bakterierne bag, så hælder jeg lige noget kogende vand ned i. Og på den måde, så er flasken helt ren, og så kan, ja, så kan chilisovsen holde sig længere. Yes, så har jeg sådan noget æbleeddike, og der prøver jeg bare en lille bitte smule i det, bare lige for at give det lidt syre. Så tror jeg, den er ved at være. Men jeg tænker faktisk, at jeg ikke vil smage endnu. Jeg vil hellere vente med spændingen. Jeg satser på, at den her opskrift den er allerede god nu. Så nu skal jeg bare det over den flaske her. Jeg har lige proppet noget kogende vand ned i den og hældt ud igen. Så den burde være helt ren nu. Og nu er jeg lige forsigtig her med at få den over i. Ups. Der var lige nogle hele stykker. Det gør ikke noget. Det er meget fedt, der lige er lidt bid i. Sådan der. Den blev helt fyldt. Det er sgu imponerende. På med låget. Sådan der. Prøv lige at se, hvordan drengerøven ser ud. Ej, jeg er virkelig spændt på at smage den. Nu har jeg lige tænkt mig, nu skal den bare lige køles lidt af. Så jeg stiller den i køleskabet en time og halvanden, og så går jeg op og køber en pizza her senere. Og så prøver jeg at smage den med den her sovs. Det blev ikke til pizza alligevel. Jeg skulle lyst til en burger i dag. Og nu har jeg proppet en masse af det her chilisauce i. Og det har stået en halvanden time i køleskabet og blevet god kølet ned nu. Så jeg er virkelig spændt på, hvor stærk den er. Nu har jeg kun brugt de her sådan almindelige chili, men jeg ved ikke i princippet, hvor stærk den er. Så det er virkelig spændt på. Men lad os smage. Der er god fart på den. Det smager godt. Jeg tænker, jeg lige skal også smage den uden burger, for lige for at få sådan en idé om, hvordan den smager sådan isoleret. Lad os prøve. Den er god, frisk. ja. God smag på. Sådan, ikke super, super, super stærk, men den krasser godt. Jeg ved ikke, fordi den er så frisk i virkeligheden, så det kan godt være, at styrken den sådan ryger. Efter ja, noget tid og sådan noget, men lige nu er den faktisk rimelig stærk. Så virkelig godkendt og lækker sådan frisk smag. Smager næsten sådan lidt gazpacho-agtig. Og det er virkelig lækkert. Det bliver sjovt at prøve at eksperimentere mig lidt frem sådan med forskellige opskrifter. Det bliver ikke den sidste chilisauce, jeg laver. Jeg tænker måske at lave det som sådan en lille serie her på kanalen en gang imellem. Hvor jeg prøver at lave nogle forskellige varianter og sådan noget. Men her der er en kæmpe flaske, nu har jeg i hvert fald til en måned her. Og næste gang, så vil jeg som sagt prøve at lave en, der er noget stærkere. Jeg vil klart opfordre til at prøve at lave sin egen chilisauce, fordi hvorfor har jeg gjort det før? Det er jo sindssygt lækkert, frisk, og man ved, hvad der er i og sådan noget. Så ja, virkelig, virkelig lækkert.
Men jeg vil efterhånden snart runde vloggen af. Nu vil jeg bare lige spise noget mad. Og i morgen, der laver jeg faktisk også en vlog. Der bliver det sådan den første vlog, hvor jeg skal hente min van. Jeg skal køre helt til Hirtshals, hvor jeg så sejler derfra og så til Island. Så der kommer jeg til at lave en vlog fra også. Så det kan I godt glæde jer til. Der kommer masser af vlog her på kanalen den næste stykke tid. Jeg håber, I vil følge med. Jeg regner med at komme til at lave en 6-7 vlogs fra Island, så det kan I godt se frem til. Men jeg vil runde vloggen af. Vi ses om ikke så længe. Ha' det rigtig godt. Hej.